du sagde? Jo, hun er kæmpe patter, jeg sværger. Så dejligt. Hej gutter, hvad skal I se? Ja, vi skal bære om 4 billetter til Dræberne for Nibe. Ja. Vil du høre, hvad der betaler? Ja, ved hvad, jeg har lige hjemfået, jeg skal nok tage den. Jo, og så skal jeg også have en popcorn. Der er helt frit, hvor vi sidder henne. Så vil vi gerne sidde her på række 10, hvis det kunne lade sig gøre. Ja, det kan jeg godt. Værsgo, hvad jeg skal lære dig. Tusind tak, tak. Og skal du ikke have popcorn med? Jo, skal du popcorn? Ja, selvfølgelig. Værsgo. Tak for det. Han ligner da ikke, der laver sig meget, han der. Hvad skal vi give ham noget at lave? Hej, jeg vil gerne købe en billet til Underverdenen her kl. 16. Yes, en billet til Underverdenen. Er du klar til at gøre den? Værsgo. Det er et røveri. Tøm kassen. Lad det få lidt tjep. Well, you can tell everybody. Yeah, you can tell everybody. Go ahead and tell everybody. I'm the man, I'm the man, I'm the man. Yes, I am, yes, I am, yes, I am. I'm the man, I'm the man, I'm the man. Hej, jeg vil gerne købe en billet til Underverdenen her kl. 16.